Når Jyske Bank, de tager røven på de små kunder og laver bedrageri af dokumentfalsk, så må de forvente, at der er nogen, der siger det. Og denne gang, der opdagede jeg altså, at de laver dokumentfalsk og bedrageri. At jeg så dårligt nok kan få fremlagt en sag. Først har jeg Rødstenen advokater. De fremlægger ikke noget. Jeg kan ikke bevise, at Rødstenen er blevet bestukket eller betalt af Jyske Bank. Det er bare mærkeligt. Jeg har haft med landet over, de har ikke fremlagt noget som helst at være bedt om. Så får jeg et nyt advokatsfirma, det er så Lundgrens. De bliver i hvert fald bestukket af Jyske Bank, eller købt til ikke at fremlægge min sag imod Jyske Bank. Derfor har jeg nu en tredje advokat, som har fremlagt min sag imod Jyske Bank. Og Jyske Bank har netop svaret på hans processkrifter, som er fra december måned sidste år, 23. december, og så fra maj måned 4. maj sidste år. Dem har Jyske Bank lige svaret her i forleden dag, den 9.10. Og forberedelsen, den er sådan set ved at slutte. Den slutter om 4-5 dage her. Og så kan man jo rigtig, rigtig nå